Vi lever i en tid, hvor det ser ud til, at grænser og både på indre og ydre planer er ved at blive trukket kraftigt op. Det kan vist ikke, jeg tror ikke, det kan gå nogens opmærksomhed forbi, at det er frygten, der virkelig har fået taget sit indtog i verden. Frygten for snart sagt alting. Og man kan jo, så når man kigger sig rundt om i verden, så må vi jo også i øjnene indrømme, at der er meget at være bange for. Men det ser ikke ud som om, at alle de løsningsmodeller, vi ligesom rækker ud efter, virkelig har nogen virkning på et reelt plan. Så for mig at se, er der kun én løsning i virkeligheden. Og den løsning, den har selvfølgelig noget at gøre med menneskets egne iboende spirituelle evner. For mig er der heller ingen tvivl om, at grunden til, at vi er kommet så langt ud, som vi er netop nu, at det skyldes simpelthen, at vi har tilsidesat alle de åndelige kvaliteter, som mennesket har med sig ind på jordplanen, til fordel for en fuldstændig ensidig optagelse, en ensidig koncentration omkring den teknologiske udvikling, som om at teknologi er svaret på alting. Og som en partner til teknologien har vi økonomien, og jeg vil lige frem sige, at vi er ved at udvikle et teknokratisk menneske, som fuldstændig tilsidesætter menneskets ypperste kvaliteter, sådan noget som empati, omsorgsfuldhed, humor og hjertelighed. Altså alle disse her ting, som det er godt nok noget, vi taler om. Og der er mange mennesker, der taler om, altså flere og flere begynder at tale om. Heldigvis er der mange mennesker, som begynder at vågne op til, at der er andre måder. At der virkelig må være en anden måde at være til stede på, og en anden måde at løse problemerne på. Næste spørgsmål er selvfølgelig så, når man begynder at se sig om efter nogle andre muligheder. Hvor skal man så gå hen? Hvad er det for noget, man skal lede efter? Altså, og hvad er det, vi leder efter i virkeligheden? Hvordan ser det ud? Og når vi så møder det, så er der også rigtig mange mennesker, i hvert fald mange af dem, som henvender sig til mig, som giver udtryk for, at når de så endelig står over for at skulle tage skridtet, så kommer angsten igen, frygten for, jamen hvad vil der så ske med mig? Og jeg kan jo kun tale ud for de erfaringer, jeg har gjort. Altså jeg har jo også, ligesom alle andre mennesker, haft nogle milepunkter i mit liv, hvor jeg måtte tage nogle vigtige beslutninger, som også på mange måder for mig var angstfremkaldende. Altså forstået på den måde, at hver gang man træder ud i det uvisse, så er det klart, at så er man tøvende, fordi man ved, hvad man har, men ikke hvad man får. Og jeg taler selvfølgelig først og fremmest om mit afgørende møde med seeren, Kalle Montsegur, som jo bad mig om simpelthen at tage et skridt ud i den blå luft, for at sige det lige ud. Og så, når man skal det, så er det jo klart, så tænker man, jamen, hvad nu hvis vingerne ikke kan bære? Hvad nu hvis faldskærmen ikke folder sig ud? Så falder man jo ned, og så er det jo slut. Men det er på, altså, den erfaring, jeg har gjort med det, det er, og det har taget mange år at komme til den slutning, det er, at der har man faktisk svaret på alting. Hvis vi kan opretholde eller fremmane en tro på, at vi virkelig er mere end bare vores fysik og vores kroppe og de penge, vi kan stable sammen og vores status osv. Hvis vi kan virkelig begynde at tro på, hvem vi virkelig er. Måske komme ind til en vished om, hvem vi er. Altså få fat i den vished, fordi det er jo også det spirituelle arbejde, det handler om, det er at komme ind, arbejde sig ind til den vished, som på en måde er vores fuldstændig fundamentale tro på og viden om, hvem vi er. Og hvis man ved det, så har man ikke mere nogen tvivl om, at vingerne vil bære. Fordi i det øjeblik, man viser tillid, så bliver man mødt med tillid. Altså, I husker sikkert det der gamle ordsprog. Jeg kan huske, min far, han sagde det altid. Smil til verden, for den skrub griner dig.
Altså, at vi bliver mødt med det samme, som vi kommer med. At det, vi giver, er også det, vi modtager. På den lange bane, selvfølgelig. Ikke? Men det ser virkelig, virkelig svært ud af. Ser ud til at være utrolig svært for os, altså. Og jeg tænker at de politikere, som vi har sat til at lede vores verden, det er jo ikke fordi, at de er onde mennesker. Det tror jeg bestemt ikke på. Men på et eller andet plan har de fortabt sig i ensidige og begrænsede løsninger på alting. Og det vil sige, at der er kommet et enormt savn efter sande statsmænd og kvinder. Altså mennesker, som ikke kun har deres egen lille taparet i hovedet, altså som ikke kun har fokus på, hvor kan jeg sidde en sæson mere som politiker, kan jeg, og så videre. Kan jeg få et ben der, kan jeg få et ben her, kan jeg få en udvalgspost der, altså magt og status og penge og sådan noget. Altså det er jo fuldstændig uinteressant, når vi nu ved, at det er ting, vi ikke kan tage med os fra. Og vi ved også godt, at folk, der opnår et omdømme, jamen, de er jo hurtigt glemt. Altså, hvem husker snart? Altså, nævn mig nogle mennesker, som du husker, som, mens de var her, blev lovprist for både det ene og det andet. Jamen, altså, vi kan da finde frem til dem, og vi kan google dem, og der står sikkert nogle pæne ord om dem. Men altså, det er jo ikke det, det handler om for pokker. Når mennesker ikke er... Vi har lige oplevet, hvordan David Bowie, en af de helt store sangskrivere og kunstnere i vores tid, har forladt jordplanen. Men det stod jo på i 2 dage, så var der en masse commotion omkring det. Livet går videre. Men så der er nogle vigtige ting på spil. Meget vigtige ting på spil. Og det er jo det, vi bliver nødt til at forstå. Altså at droppe nu for pokker alle de forpulede normer. Undskyld mig. Altså alle de begrænsende normer om, hvad man må og ikke må, og hvad man kan og hvad man ikke kan. Vi skal være her på jorden, fordi hver især os har en opgave. Og hvis vi skal til at underlægge os andre menneskers begrænsninger om, hvad man kan og ikke kan, og hvad der er rigtigt og forkert, jamen så, helt ærligt, så må vi bare se i øjnene, så kommer der ikke til at ske noget som helst på den her klode, anden end det, vi ser lige nu, en jævn nedtur frem mod en eller anden form for afslutning, som er uundgåelig, hvis ikke vi vågner op og begynder at gøre noget. Heldigvis, så er der svar på vores spørgsmål og løsninger på vores problemer. Og som sagt før, når vi går ind i det spirituelle område, så er det der, vi mødes med den første udfordring. Hvad nu, hvis jeg giver slip på alt det, jeg kender, og tager et skridt ud i det ukendte? Det er udfordringen. Og det kan godt være, at du ikke er klar til at tage den nu. Men så må du selvfølgelig vente til tiden er moden, og du er moden. Men vi må bare se i øjnene, at for hver dag, der går, så løber tiden jo frem mod sin afslutning. For os i hvert fald her på jordplanen. Så spørgsmålet er, hvor lang tid man har til rådighed. Og hvor lang tid har man råd til at vente på at tage en beslutning og tage et skridt i den rigtige retning. Et andet spørgsmål, der du går op, når man så har taget beslutningen, det er, hvor i hvilken retning går man? Der er buddhisme, der er hinduisme, der er mindfulness, der er osv. osv. Og vi har selvfølgelig kristendommen, vores egen kristendom. Men hvis man går ind i vores egen kristendom, altså i folkekirkeregi og sådan, der kan man selvfølgelig finde masser af trøst og ind til et vist punkt. Men man finder også hurtigt ud af, tror jeg, hvis man er virkelig søger noget dybt, at folkekirken desværre ikke, for det burde den jo, men desværre ikke endnu er svaret på vores søgen og vores spørgsmål. Men der er en anden side af kristendommen, en dybere side, det vi kalder den esoteriske eller skjulte side, som i den grad, synes jeg, indeholder svaret. Så vi ikke behøver at gå til hverken buddhisme eller hinduisme eller nogen som helst andre steder. Og som Dalai Lama siger, så er der en mening med, at vi her i Vesten er født i en kristen tradition. Og hans opfattelse og opfordring til os er, så søg i den tradition. Gå dybt ind i den esoteriske side og begynd at se, hvad der gemmer sig der. Og
Det, der er spændende ved at gå på opdagelse ved de kristne mystikere, for eksempel, det er, at der er nogle meget enkle redskaber, som man kan begynde at bruge. Og hvis jeg nu for eksempel siger, at et af dem er bøn, så kan det være, at du er en af dem, der siger, bøn, helt ærligt, come on, vi lever i 2016, vi skal videre, hvad er det for noget gammelt primitivt noget? Nøjagtigt, som jeg selv har gjort for mange, mange år siden. Men det er jo kun noget, man siger, fordi man ikke ved noget om, hvad bøn så er. Så har man en opfattelse af, hvad bøn er. Altså en fordom. Og når jeg kigger mig rundt i landskabet her i vores del af verden, alle mennesker, der ryster på hovedet over folk, der arbejder med religionen, med deres religiøse åre eller deres spirituelle tørst, de ved ikke, hvad de taler om. Så det er jo let at gøre grin med folk, som arbejder seriøst med noget, uanset om det er sammen på frimærker. Altså, det er i det hele taget let at gøre grin med alting. Og det kan vi jo så gøre. Men hvis vi gør det, bare fordi vi ikke ved, hvad vi skal stille op med det, fordi vi ikke ved noget om det, så er det jo bare en begrænsning, vi kreerer. Og den kan vi ikke bruge til noget. Bøn i kristen tradition er et utroligt enkelt og effektivt redskab. Men det kræver jo, at man forstår, hvad bøn i virkeligheden er for noget, og hvad det er for en størrelse. Og hvis man læser alle de kristne mystikere, så er det deres første punkt på dagsordenen. Det er recepten, simpelthen. Når man beder, er det så til Gud, man beder? Både ja og nej. Fordi når man siger, når man beder til Gud, er det så må vi jo definere, hvad er Gud? Hvad mener jeg med Gud, når jeg siger Gud? Og for mig personligt, hvis jeg skal give et svar på det, så er Gud den første årsag. Det er det skabende princip i vores tilværelse. Det er den ene energi, kraft, energi, som står bag alting. Og for min skyld kan vi kalde den kraft lige nok, hvad vi vil. XT714, Jette Johansen, Niels Olsen, Allah, Nirvana. Altså, det er mig fuldstændig ligegyldigt. Kært barn har mange barn med navne. Men uanset hvad vi kalder det, og alle religioner for eksempel påstår, jamen, det er os, der er i forbindelse med Gud, og der er kun én, så er det den samme Gud, de alle sammen taler om. Så det bliver vi bare nødt til at blive enige om, at uanset hvad vi kalder det, og hvad vi forestiller det, det er eller ikke er, så er der en kraft, som ligger bag ved alting. Og en skabende kraft, en intelligens, som sådan set står bag alting. Når det så er sagt, så kender vi alle sammen det her med, at der er nogle mennesker, der siger, men hvordan kan der være en Gud, når vi ser al den ødelæggelse og død og sult, der er i verden? Og der må vi huske på, at vi som mennesker jo har fået det frie valg. Det fik vi i dåbsgave. Og det er de valg, vi har truffet, der egentlig er, der har skabt den verden, vi lever i. Vi er medskabere af virkeligheden. Og som der står i Nye Testamentet, hvor Jesus siger, jamen husk, himmeriget er inden i jer, så har vi egentlig svaret der. Så når vi går ind i det inderste hjertekammer, for i det, som også bliver kaldt vores lønkammer, for at bede der, så er det sådan set det sted, hvor vi er i nærmest kontakt med det aspekt, som vi kunne kalde Gud. Gud, eller det skabende princip, er en del af os. Vi bærer simpelthen med os et frø, man kunne sige, eller en gnist af det guddommelige bål, som vi alle sammen er udsprunget fra. Og det er det, der egentlig gør, at menneskeheden, vi her på jorden, er brødre og søskende. Søstre. Altså, at vi er søskende på et spirituelt plan. Og derfor giver det overhovedet ingen mening, at vi bekriger hinanden, eller synes, at dem, der ser sådan ud, de er der helt forkerte, og dem, der ser sådan ud, er endnu mere forkerte, og der er kun nogen, der er rigtige, og det er os. Altså, det giver heller ingen mening at begynde at sætte grænser op. Men det kræver selvfølgelig, at vi på en eller anden måde begynder at minde hinanden på, hvem vi i virkeligheden er, og at vi er sammen. Fordi hvis den store, altså hvis den båd, som vi kalder kloden, går ned, fordi der er brugt så mange huller i den, så går vi alle sammen ned. Så er det jo ikke kun muslimerne, eller jøderne, eller de kristne, eller de rødhårede. Så går vi alle sammen ned med den.
Så derfor giver det ingen mening at bygge nogle grænser et eller andet sted, bare for at opretholde et eller andet illusion om, at vi her i Danmark, vi er sådan et udvalgt folk, som bare kan gøre, hvad pokker vi vil. Svine med naturen, som vi gør igennem vores industrielle landbrug. Hvor vi hylder principper som den kloge snyder den mindre kloge, osv. osv. Altså fuldstændig trivielle ting, som er børnesygdomme, vi burde være kommet over for længst. Så hvis nu det, som inde i den, altså nogle af de største forhindringer, vi står overfor, er i virkeligheden på mange måder her i Danmark for eksempel, den akademiske verden. Fordi vi har opbygget en ny trosform. Vi har tilsidesat vores kristne tro i virkeligheden til fordel for en tro på naturvidenskaben. Vi tror, at videnskaben er i stand til at bevise alting. Og det, den ikke kan bevise, det eksisterer stort set ikke. Og det er jo selvfølgelig noget fuldkommen sludder. Det er jo simpelthen en så hårdrejsende begrænsning, at det er rystende. Jeg mødte ikke for så lang tid siden Rupert Sheldrake, en naturvidenskabsmand, som er kommet på bedre tanker. Der er også et interview med ham her på Cosmoporta, på engelsk godt nok, men som jeg synes, du skulle se. Og som Einstein sagde, naturvidenskaben kan kun bevise én ting, og det er, at den ikke kan bevise noget af betydning. Og det synes jeg er værd at huske på. Så derfor bliver vi nødt til at sige, jamen, altså, vi må slippe den der fuldstændig forblindelse af, at videnskab på den måde er Gud. For det er den ikke. Den er meget begrænset. Også fordi, at den sådan set kun anerkender, at det menneskelige intellekt er det højeste, der findes. Men der er en grænse for, hvor langt intellektet kan gå. Og man kan sige, at når den når den grænse, hvad for eksempel Einstein indså, han gjorde i sin forskning, så måtte han ty til andre midler. Og så tyede han til mysticismen, til det religiøse, til det spirituelle. Og tit og ofte lod han sig inspirere, ikke alene af for eksempel teosofiens mor, Helene Blavatsky, men også af gamle skrifter, som for eksempel Bhagavad Gita'en. Og på et tidspunkt sagde han, hele verden bøjer sig for mig, men jeg bøjer mig for mesteren Peter Dønov. Og Peter Dønov var en bulgarsk mystiker, kristen mystiker, som var dybt optaget af de spørgsmål, som vi også sidder og taler om nu, og som var klar over, at for eksempel et redskab som bøn osv. var noget, der rakte langt dybere end de mål og de vægte, vi bruger ind i den naturvidenskaben. Så på den måde kan man sige, at ved at anerkende ham, der fortæller Einstein os jo også, at der findes noget højere end intellektet og noget højere end naturvidenskaben. Så på den måde anerkender han også åndsvidenskaben, og det er den, jeg mener, vi er virkelig har brug for nu at gå i møde og få udfoldet. Og så bliver vi altså, så må vi se stort på, at alle de akademiske ignoranter, som jeg vil kalde dem, akademiske ignoranter, folk, som siger, vi ved det, vi ved, og det, vi ikke ved, det eksisterer ikke, og vi vil ikke vide mere, osv. Altså, det kan vi jo ikke bruge til noget. En sand forsker, må vi gå ud fra, er en, som er virkelig nysgerrig, som siger, wow, er der noget her, jeg ikke kender noget til? Det må jeg vide noget om. Lad os komme i gang. I stedet for, så murer man sig inde på fakulteterne og siger, nej, det der, det vil... Altså prøv bare at se på den teologiske verden, hvor langt man er kommet, og så må man bare tænke, jamen, det er jo bare så sørgeligt, at det skal stå i vejen for menneskehedens udvikling. Og når jeg taler om udvikling på det plan, så mener jeg virkelig, at vi kan tage det kvantespring, der skal til nu, for at komme videre. Så bøn, det er noget, man foretager sig, det er et redskab, der skal åbne ens hjerte. Og som jeg ser det, så den sygdom, de fleste af os lider af, er et lukket og et forhærdet hjerte. Det
Det er ikke fordi, at vi er onde mennesker. Det er ikke fordi, at vi vil gerne hjælpe de mennesker, der er i nød. Vi vil også gerne hjælpe den tredje verden osv. Så fint. Men det, jeg taler om, det er så hårfint. Det er en så hårfin balance. Eller kan man sige, det er en så hårfin ting, som er ude af balance lige for øjeblikket. Fordi man kan sige, at alle vores gode intentioner på mange måder er styret af nogle lave instinkter og af nogle lave bevæggrunde. Det er ikke altid sådan, og jeg ved godt, det er en grov generalisering, når jeg siger det, fordi der er masser af mennesker, som virkelig er et stort hjerte, åbent hjerte, hjælper og tjener, hvor de kan komme med det til det, hvor de kan gøre en forskel. Men hvis vi vil arbejde med på et finere plan, fordi det er jo det, der er så svært at forstå, at det ikke bare er det at udskrive en check, og så har en samvittighed ingen. Det er egentlig, må vi have mod til at gå dybere til, jamen, hvad er den egentlige bevæggrund til at udskrive den check? Er det virkelig fordi, at jeg bare uden at få noget igen, vil hjælpe den tredje verden? Eller er det fordi, jeg egentlig gerne vil være kendt som en, der hjælper den tredje verden? Det er jo ikke fordi, der er noget galt med, at man gerne vil være kendt for det, fordi det er også bare en børnesygdom, så længe at man hjælper den tredje verden. Men på et eller andet tidspunkt, så vil man finde ud af, at den bevæggrund, den egentlig står i vejen for ens egen videre udfoldelse af hjertet. Så det er nogle ganske små ting, som man siger, at de er uvæsentlige. Nej, det er de ikke. Altså noget af det virkelig vigtige, sådan som jeg ser det, det er, at man må have mod til at spørge sig selv, hvorfor gør jeg det, jeg gør? Og så også have mod til at se, nå, okay, men det har jeg bare brug for, for eksempel. Jeg har brug for at få den anerkendelse. Og det synes jeg, så begynder tingene at hænge sammen, hvis man vil se det i øjnene. Hvis bare man er klar over det, fordi i det øjeblik, man er klar over det, så er der også mulighed for, at man kan tage det næste skridt. Så alt, hvad man gør, kan man sige, alt, hvad man gør i livet, er på en måde en bøn, fordi man rækker ud efter noget, der er højere end en selv. Man rækker ud efter det højeste princip i mennesket. Det er det højere selv. Det, der er i forbindelse med det guddommelige i os. Og som egentlig ønsker at gøre alting af et fuldstændig rent hjerte. Fordi når tingene kan blive så glasklare, krystalklare, at man kan se lige igennem dem, så begynder lyset også at kunne reflektere i den klare krystal fuldstændig 100%. Sådan at man på et tidspunkt virkelig har muligheden for at bruge alle de kvaliteter, som vi har fået med ind på jordplanen. Men altså, vi må nok se øjnene, at der er så meget snavs og støj omkring os, som vi selv er skyld i, kan man sige, som skal rydde sig vejen. Og der er bøn et utroligt, og denne her, hvad skal man sige, sensitive opmærksomhed på ens gøren og laden, en utrolig vigtig proces, som man løbende bliver nødt til at arbejde med. Man kunne også kalde det at gå 40 dage ud i ørkenen. Det er der, hvor man faktisk sætter sig i en ubeskyttet tilstand. En ubeskyttet tilstand, hvor hvor de her processer virkelig kan komme i gang, og man kan få et klart blik på, hvad det er, der foregår, og hvorfor man nu reagerer, som man gør. Nogle vil måske sige, at det bliver sgu for navlesbeskuende og så videre, og sidder og kløs, men det kunne man selvfølgelig godt sige. Men hvad vil man så kalde det, at man bare sidder og spilder sin tid foran skærmen og bare ser på ingenting? Hvad er det så, udover det spild af tid? Altså, vi har fået en opgave. Og derfor mener jeg, at uanset hvad man skal her i livet, altså hvis man skal være præst, så går man og så læser man til præst, og man må forberede sig på det. At det teologiske studium så ikke er fuldendt i forhold til det, som var ønsket, er en anden side af sagen. Men uanset hvad vi vil, skal vi lære at køre bil, så må vi tage køretimer, og så må vi øve os på det. Så det vi gør, det er sådan set at øve os på at åbne op for vores højere fakulteter, altså vores perceptionsevne på et højere plan. Det at begynde at skabe sig noget tid i hverdagen, hvor man har noget stilhed og ro omkring sig. Altså jeg plejer altid hellere 5-10 minutter,
hvor man fuldstændig kan rive stikket ud til virkeligheden og verden, og hvor man går ind i lønkammeret, altså i det inderste, og har ro omkring sig, hvor man ved, man ikke bliver forstyrret, og så begynder man. Og i virkeligheden er det jo bare at sidde i stillhed i første omgang, og lade støvet falde til jorden, som seeren også skal kalde det. Og så mærke efter, hvad er det, så kommer. Og man vil opleve, at så kommer der et mylder af tanker. Og hvis man tror, at tanker det er noget, man bare kan lade være med at have, så må man tro om, fordi... Men man kan sætte tankernes skakmat, kan man sige. Og der er forskellige redskaber til det. Jeg har beskrevet noget af det i min bog, i mine bøger, både Lysets Lov og Shem, Lyset i Mørket. Og der står også i Lysets Lov en række affirmationer, altså små bønner, som man kan bruge som inspirationskilde til selv at komme i gang og lave noget. Men der er også en anden ting, som jeg synes, der er vigtigt at forstå, som man har beskrevet også i den grad i den græsk og russisk ortodokse mystik i Filokalian, et stort bind, samleværk, der handler om hjertebønnen for eksempel. Altså det at bede Jesusbønnen, den gamle bøn, som er så effektiv, men som mange viger tilbage for, fordi den lyder simpelthen for, den er for den lyder bare for, er for meget. Altså den lyder sådan her. Herre Jesus Kristus, forbarm dig over mig. Det man kan også, Herre Jesus Kristus, forbarm dig over os. Men at begynde at arbejde med den bøn, og jeg lige nu vil jeg bare lige nævne den. Læs mere om den, der er forskellige værker. Michael Stubberup har skrevet en rigtig spændende bog om hjertebønnen i den her tradition. Og den er udkommet på Borgens Forlag. Den kan anbefales. Der får man et rigtig godt overblik på dansk over hjertebønnen og dens historie og alle de helgener, der er forbundet med den. Så den kan I virkelig anbefale. Michael Stubberup er forfatteren. Men det er af disse her mystikere fra den græske og russiske ortodokse tradition beskrevet som den højeste videnskab, der findes. Det er arbejde med hjertebønnen. Det er, at man begynder at arbejde med den og sætte den ind i åndedrættet og ind i hjertet. Og at det kan blive en levende del af ens tilværelse dag ind og dag ud. Jeg bruger den selv i forskellige situationer, hvor jeg føler, det er... Hvor jeg gennemgår nogle processer, hvor jeg for eksempel må tage livtag med nogle af mine egne skygger, som jo er til dukker op, og som skal tage svare på. Fordi når man ikke gør det, så har det med, at de her skygger vokser så store inde i skabet, og at vi på den måde bliver styret derfra af kræfter, som vi ikke er bevidste om. Så derfor er det vigtigt, at vi tør se dem i øjnene, og der har vi Jesusbønnen, hjertebønnen, som et virkelig effektivt redskab. Men læs mere om den i Michael Stubberups bog, eller få fat i et eksemplar af Filokalia. Der er fem eller seks bind, tror jeg nok, på engelsk lige i øjeblikket. Og så er der et samlebind, der hedder... det er sådan en slags greatest hits, kunne man sige, som er uddrag for alle bøgerne, som handler udelukkende om hjertebønnen. Der er også en meget, meget anden vigtig bog, som også du kan få på dansk, der hedder En russisk pilgrimsberetning. Og den er utrolig spændende, og det er en af de smukkeste bøger, der måske er skrevet om bøn i det hele taget, og om den bøn i særdeleshed. Men læs den, få fat i den, den kan købes på dansk. I min egen bog, Taxoluma, beskriver jeg den kvindelige hovedperson, hvordan hun ved hjælp af hjertebønnen netop får nogle gennembrud. Og hun er selvfølgelig på en eller anden måde repræsentant for nogle af de erfaringer, som jeg selv har gjort mig på det område. Ellers, altså det her med at kunne skabe sig et stille rum, er utroligt nødvendigt. Og det er simpelthen noget, som rækker langt længere ud, end det, man kunne forestille sig i sin vildeste fantasi. Det er noget, som altså enhver form for bøn, vil jeg næsten sige, har den evne, at hvis man fordyber sig i den, fordi det er jo en anden ting, man skal fordybe sig i den. Og det, jeg var ved at sige før, som jeg afbrød mig selv med, det var, at også disse her kristne mystikere, de fortæller om, at når man for eksempel læser spirituel litteratur. Og det vil jeg sige, det gælder alle former for
litteratur, så må man virkelig begynde at vende sig til at læse med en ekstraordinær opmærksomhed på det, man læser. Jeg har oplevet alt for tit selv også, hvordan jeg bare kan skøjte igennem en tekst, uden at egentlig få fat i det vigtigste. Så man kan sige, at det at begynde at læse på en kontemplativ måde, er også en form for bøn. Altså det, at man læser en tekst og virkelig fordyber sig i den. Så i stedet for at have tusind ting kørende på en gang, så brug teksten til en form for fordybelse ind i det sjælelige. Og det er en meget effektiv måde også, og det er jo også noget af det, som Dalai Lama, bare for at vende tilbage til ham, igen og igen gentager. Studier og praksis må gå hånd i hånd. Og det er virkelig også noget, jeg kan sige, nikke ja, genkende og ja til. Fordi uanset hvilken tradition man læser, så kan man bare se, at det er sådan, det må være. Filokalien beskriver igen og igen, at studier og praksis. Og hvis man ikke er den store læser, så kan man jo finde, at altså, der findes jo bøger for enhver. Der er jo også tekster, bøger, som ikke er omfangsrige, hvor man ikke måske bliver overvældet af tekstens omfang. Men at der er masser af koncentrerede tekster, som er lige så effektive, om man så læste flere tusind sider. Men de flere tusind sider kan jo have den evne, at man kan gå mere ind i detaljen, og den kan bearbejde en på flere forskellige planer på en og samme tid. Så det er også derfor er det vigtigt at forstå, at den opmærksomhed, hvor man til stadighed arbejde med at opretholde. Jeg tror ikke, der er så meget mere nu, jeg vil sige om de her ting, med anden, at det er virkelig vigtigt nu, at alle mennesker, der arbejder med de her ting, begynder at røre på sig. Og jeg mener, man behøver ikke at vente til, at man er fuldt oplyst, før man træder ud og begynder at praktisere også i sin hverdag. Fordi så var der ingen af os, der nogensinde vil komme til at udfolde noget i det her liv. Men i det øjeblik, at ens spirituelle side og ens persona, de begynder at arbejde i overensstemmelse og begynder at nærme sig hinanden, og måske forhåbentlig på et tidspunkt bliver et, sådan at personen fuldstændig bliver opslugt af og farvet af det spirituelle, det må jo være det, vi skal arbejde frem mod. Tak for nu.